Andrea. Ja, goddag Andrea, det er Carsten fra Situ. Goddag. Goddag. Vi løber ind i lidt problemer med den toiletvogn, du skal bruge her fredag 8 dage. Det er da forhåbentlig løgn. Den 60 liters vogn, som jeg har lovet dig, den er sprunget læk. Ja. Så meget, at vi har måttet kassere den. Okay. Det er jo højsæson, så jeg har kun to andre alternativer. Ja. Og den ene, det er sådan en med en 20 liters tank. Og det er jo kun nok til 10 skyld. Og det er ikke den mest moderne, man har, men den fungerer egentlig okay. Man skal bare lige sætte en haveslange til, så den får vand. Det har I mulighed for, ikke? Ikke rigtigt, nej. Det har I ikke. Er der overhovedet ingen vand der, hvor... Nej, det er der ikke. Den anden, vi har, det er, ja, det er egentlig noget af klenodier, som vi kun har gemt af nostalgiske årsager. Det er sådan et såkaldt tørklosset fra 1946, som ikke har været i brug siden 70'erne. Det er ikke det flotteste, der findes, men det er sgu egentlig meget sjovt. Tror du ikke, dine gæster, de kunne se det sjove i, at det var sådan lidt på gammeldags manér? Hvordan fungerer det? Jamen, det fungerer ikke. Altså, det er lidt sjovt, fordi der er sådan et bræt, som er ekstra bredt, så der er der to huller i, som man kan sidde ved siden af hinanden. Ja. Det er bare et hul. Ja, og så skal det så tømmes bagefter. Ja. Altså, det lugter ikke særlig godt i løbet af aftenen. Det er sådan der lidt... Der er ikke håndvask eller noget i. Nej, det er der ikke. Altså, jeg har da lagt mærke til, at piger, de tit går på toilettet sammen, så kunne de jo sidde der og få ret deres nødtørf sammen. Hvis du tager den her lille vogn med de 20 liter, så kunne du jo bare sætte et skilt op, hvor der står, at de kun må trække ud hver halve time. Ja, men altså, hvis der kun er til 10 skyld. Hvor mange timer skal I fest? Det ved jeg ikke, 12 eller sådan noget. Ja, så er det jo kun en gang i timen, knap nok, ja. Der er en lille have ved den med 20 liter stangene. Den er til et arrangement i Fredericia om eftermiddagen. Så vi har altså ikke tid til at rengøre den. Tror du, det er noget, du selv kan finde ud af? Nej, ikke fredag, det kan jeg ikke. En halv times tid med plastikhandsker, Ajax og lidt knofedt, så skulle den være fikset, hvis ikke man er sart. Det kan være, man er. Jamen altså, I kan selvfølgelig også bare vælge at køre med den, som den er. Ja. Altså, jeg garanterer ikke for, hvordan den ser ud. Ved du hvad, kan jeg ikke lige... jeg bliver nødt til lige at finde ud af noget her. Jeg bliver nødt til at have en besked fra dig, om du vil have den ene eller den anden, eller ingen af den. Og hvornår bliver du nødt til at have den besked? Her nu. Jamen, jeg kan... Altså... Jeg synes bare ikke, I kan ringe og forlange, at jeg i løbet af 5 minutter skal svare på det, altså. Jamen, hvor svært kan det være? Jeg synes, det kan være lidt svært at vide, om jeg skal tage tørklosset eller et, sådan. Ja. Hvis du tager tørklosettet, det skal jeg lige gøre dig opmærksom her for en ordens skyld, at det trænger til en klat maling. Men vi har fået et tilbud fra en lokal malermester, og han siger, at det kan han gøre for en tus. Mm. Så det kommer jeg til at skrive på din regning. Altså, er det en joke, det her? Ja, det er det. Ja. Jeg hedder Palle Bo, jeg ringer fra Godmorgen B3. Det er da løgn. Det er du god til.